Prøv lige at se noget lort at skrive. Personalisere audiokilder. Personalisere. Eller vil du personalisere dine audiokilder? Det er ikke lavet en, der har dansk som sit første sprog. Den slags irriterer mit krans helt vildt. På landevejen, der er duken i det flinkeste, man kan sige, nok udramatisk. Det der er den nye Nissan Juke, og hvis kameraet vendte den anden vej, så kunne man se mig sætte nye i anførselstegn. For den er jo ikke spor ny. Men alligevel er den lidt ny. Fordi ganske vist så kom Nissan Juke, den nye af dem, som der er seks små bogstaver nede på siden af den, der ligesom er det, der er det nye, det er nemlig en hybrid. Den kom sidste år. Men ligesom så mange andre, så kunne Nissan ikke rigtig levere dem. Så det er først nu, du kan få den gamle bil. Men nu er den her. Nu kan du rent faktisk købe en Nissan Juke hernede. Det der på siden. Og den helt korte historie om Nissan Juke hybrid, det er, at det er en helt almindelig hybrid. Altså ikke noget plug-in og med en meget, meget begrænset, ren elektrisk kapacitet. Du kan køre op til 50-55 km i timen, ganske, ganske kort. Du starter på el, du får lidt flere heste og lidt bedre benzinøkonomi ud af en hybridmotor. Til gengæld skal du aldrig nogensinde tænke på, at den er der. Det er sådan den helt korte historie om en hybrid electric vehicle, som ikke hedder plug-in til fornavn. 4 km mere på en liter benzin får du i denne her, og så får du altså næsten 30 heste mere. Så fra 117 til 143, hvad er det, 26 ekstra heste, og fra omkring 16-17, lidt afhængig af gearkassen, i en ren benzin juke, så får du nu næsten 20 km på en liter benzin. Det var sådan set meget godt. Og så lad os lige se lidt nærmere på den. I forhold til urjuken, som jo lignede en frø, så er den moderne juke altså en flot sag med skarpe linjer og frækt, sporty udseende. Og nu står den her på nogle store, flotte fælge. Det behøver de ikke gøre, men det gør den absolut ikke grimmere at se på. Herom bagfra. Også meget lækker, ikke? Spoileren og hejfinden op på taget, det er selvfølgelig ekstra udstyr. Det her, det er det niveau, der hedder Tekna. Der koster sådan en her hybrid Juke 320.000. Den billigste hybrid, du kan få, er lige over 300. Og en 114 hestes benzin Juke med det laveste udstyrsniveau, tror jeg, hvad den er, det er 220, den fås for. Så for en lille crossover er det måske ikke den billigste, men prøv lige at se. Jeg synes, fandme den er fed at kigge på. Den har fået de her, i stedet for de der åndsbollede frøer, end den havde før, så har den fået det her sådan ret lækre. Og en flot grill, som også er lidt flottere i hybriden, fordi den ikke skal kunne suge så meget luft ind, så man kan ligesom lukke det hele lidt mere til, at det ser dejligt ud. Kan man have bagage med i sådan en her? Kan man sagtens. Bagagerum, der ligger lige et par modder, dem kan vi tage ud. Det var nogen, som Nissan synes, jeg skulle have med. Fint og reelt. Ikke, de er jo lige ved at glide fra mig. Ikke prangende stort, men det er heller ikke nogen stor bil. Ja. Meget fræk, når man skal ind, ikke? Klub. Så er der sådan en lille en deroppe i hjørnet. Og så kan vi kigge indenfor. Og så kommer vi indenfor i kalorisk bagsæt. Selvom det er en rimelig lille bil, så er der altså en fornuftig plads heromme på bagsædet. Bum. Jeg kan være her, sagtens. Så hvis jeg lige øffer den her nakkestøtte lidt op,
så sidder jeg sådan set også fint. Det eneste er, at bagsædet er ret kort. Det er sådan noget, Henrik han tit taler om. Så jeg får ikke så meget af det her støtte under min lår. Man får lidt det som Henrik nok aldrig synes jeg har fået i tale til helt med, det er den der lårstøtte langt ud over benet. Den betyder noget for, hvordan man ligesom sidder. Hvis jeg sidder sådan her med benene op, og der er luft ind under, så sidder jeg kun på mine røvballer. Og så bliver man træt i benene af det, og det blodomløbet bliver dumt og dårligt, og man føler ikke, at man er sådan bliver krammet af sædet. Og det, der kommer til at ske, det er, hvor du, hvis du sidder og tænker, det her skulle da aldrig spekulere, så prøv at lægge mærke til, hvad der tit vil ske, når du kører i en bil som denne her, på sådan den her bagsæde. Det er, at man vil begynde at mase sine fødder ind under forsædet. Det er sådan set, fordi du ikke får støttet. Ikke fordi du har brug for at strække din ben, det er bare fordi du har brug for at få dem støttet. Det får du ikke særlig meget her, men det er jo primært en børneplads, og så går det nok. Du skal købe den med noget kunstlæderkabine, ligesom den her. Fordi udsynet er ret dårligt fra heromfra. Det er et ret lille vindue. Og eftersom det er en børneplads, så vil det betyde, at der vil blive sprøjtet brække ud over her på et eller andet tidspunkt, medmindre dine børn de er enormt søstærke. Så have det med i dine overvejelser. Hvis børnene ikke er gode til at køre langt, så kan det godt ende med at være sådan et sted, hvor de bliver lidt små queasy. Når det er sagt, så er det en fin bagsædeplads. Jeg har skruer lidt kraftigt ind her, men jeg har god plads over hovedet. Igen, god plads til knæene. Læg man sidderne ned. Så jeg har lige jeg har brugt den til at køre en bil. Testens edle navn. En aflagt børneseng på genbrugspladsen. Den kunne sagtens være her. Så helt skidt er det ikke. Os. Herinde, der sidder vi i en meget nissansk kabine. Nu kan jeg lige prøve at fyre op for den. Og sluk for P1. Så prøv at se en gang. Helt... Ej, gider du lige holde op? Sluk. Sådan. Helt fine viser, og så en lille menu i midten der, som kan fortælle mig en masse om, hvad jeg laver. ESP-indstilling, førerassistenter, speedometer, økonomi. Åh, jeg har kørt 14,3 i snit, men jeg har altså også lidt tung fod. Og der kan du følge din energi, og du kan endda se, hvad vej du kører, osv. osv. Det der er ret fedt for os, som egentlig bedst kan lide nåle og klassisk indretning, men jo selvfølgelig stadigvæk gerne vil have glæden af den digitale verdens velsignelser. Det ligner en almindelig instrumentering, men den er faktisk ret digital. Jeg synes, det er behageligt. Herover skærm med alles, was dazu hören. Prøv lige at se noget lort at skrive. Personalisere audiokilder. Personalisere. Eller vil du personalisere dine audiokilder? Det er ikke lavet en, der har dansk som sit første sprog. Den slags irriterer mit krans helt vildt. Det der til gengæld giver mig glæde, det er nedenunder. Stor fine dyser. 1, 2, 3 der. 4 der. 5 der. Og så selvfølgelig ude på forruden og nede ved fødderne. Så der er masser af luft, og hvordan betjener man det? Er det inde i en dyb menu? Nej, du hørte jo lige før, at den pustede, og jeg slukkede med det samme, fordi det sidder lige der. Ja, styrter. Og jeg har også fået tændt for at sidde, for det var koldt i morges. Det er jordens mest moderne system, men det virker. Det er skidt. Det er rigtig ægte fysisk knapper. En knap til fuld blæs på forruden, når der er frost. En knap til at tænde for aircondition eller sluk. En knap til at sætte det helt automatisk, og en knap kun til at dreje, hvor varmt og koldt vil du have det. Det er så dejligt. Du får ikke en induktiv lader, du har en enkelt USB hernede. Den sidder der, inde et sted i mørket. Dut. Den sidder lige der. Så det er sådan set juken, som den er. Lille, praktisk, velbygget, sådan set,
falder ned, som de er, men Nissan gør en ting, som jeg synes er ret lækker. Det er, de er ret glade for at putte nogle puder af kunstleder. Det er sådan helt blødt og mushy, det her. Det samme her. Dejligt blødt hele vejen rundt. Den slags koster ikke særlig meget ekstra at lave, men det giver bare en ret lækker fornemmelse i bilen. Uden at den er vanvittig premium, men altså, det giver noget. På med bæltet, og fordi den er hybrid i øvrigt, så har den selvfølgelig fået, skal vi se om vi kan ramme den her, hvis vi kan kigge, der, dut, e-pedal, som jo dybest set bare er, at du kan bremse med din fod, uden at bruge din bremse. E-pedal op. E-pedal on. Se, og nu starter vi. Tyst som graven er den. Og der begynder motoren at rulle. Så der går ikke ret lang tid fra, at det ene slår fra, og det andet slår til. Men det giver lige lidt. Og så er det jo dejligt, at det ikke koster noget. Du skal ikke lade på nogen måde. Du skal aldrig spekulere over, du har det. Det hjælper bare din bil. Der er en grund til, at nærmest alle benzinbiler efterhånden har en eller anden form for hybridteknologi mast ind. Man kan lige så godt. På landevejen, der er Juken i det flinkeste, man kan sige, nok udramatisk. Den er, nogen vil måske sige, forglemmelig. Altså, den er ikke specielt interessant. Den kører ikke dårligt, men i kraft, eller på trods af den sådan lidt sporty udseende, for det har den jo, den ser ret fed ud, den ser sådan lidt sporty og stadig lidt rough ud. Det er altså ikke noget af, når man kører her. Og så har den sådan en gearkasse, som jeg godt kan blive rigtig træt af. Det er ikke en CVT-kasse, den opfører sig bare sådan. Prøv at høre en gang. Der tog den faktisk pænt ved. Men den har lidt fra tid til anden. Det er ikke så tit. Nu kunne jeg ikke lige fremtvinge det nu. Men den der, hvor den bare ligesom nægter at skifte ned og bliver holdende. Og så lige pludselig skifter helt vildt meget. Og det er, fordi det er sådan en intelligent sag, som skal gøre livet lettere og sådan rent benzinøkonomisk. Men den kan godt være lidt træls nogle gange at køre. Det er ikke som i en småt motoriseret Toyota, hvor det er nærmest er en dealbreaker, de der CVT-kasser med parret med momentsvage motorer, er katastrofalt at køre med. Sådan er det slet ikke her, men man får lige et kys af det en gang imellem. Derudover så fungerer den rigtig, rigtig fint. Og man holder altså opgivet de der 20 km på en liter benzin. Det har jeg så slet ikke gjort, men jeg har også skulle teste bilen og kørt den lidt frisk til fra tid til anden. Så alt i alt, så er Juken en bil, der har relativt få fejl, og dem der er, de er til at tilgive. Den har et frækt design, og den lægger sig i det her lille crossover-segment, som er rasende, rasende populært. Så må den ikke, der skal ryge nogle stykker af dem her over disk. Ikke mindst fordi, at det er i min bog nok den pæneste crossover, man kan købe. Så for dig, der går op i æstetik og livets smukkere sider, så er det her sådan set et meget godt bud på en flot bil, hvis altså ikke den skal være tysk og koste 100.000 kroner mere. Synes jeg, Juken er et rigtig fornuftigt bekendtskab, og mest af alt så er jeg glad for, at vi er forbi det der frø og look, den havde i gamle dage. Nu er det virkelig en pæn og vellykket bil. Det er sådan cirka det. Det er godt, at vi kan få den nu. Det er lidt mærkeligt at køre en bil, der teknisk set skulle have været kørt for et år siden, men har i øvrigt. Det er som det er. Nu er den her. Du kan få den. Men Nissan forhandler nær dig, og nu skal jeg holde op med at snakke, fordi det her det er en enmandstangent. Det er altså ret usædvanligt, men hvis nogen skal kunne det, så må det da være mig.
Tak fordi du kiggede med. Kan I hænge jer?